får man ikke meget for Men en blæk her! Hey, jeg vil nu ikke! Jo! Hvad så? Jeg er fuld af mere brændende, fordi ja, jeg filmer lige lidt. Hey! Det er klart filmer, det var på stedet købet! Nej. Og så mand går ud. Så hun ud. Du er så bøjlet for, at du skulle være på tallerkenen. Men det er ikke sådan, skal du mærke det? Du er en af dem her. Stort først lugter! Ej! Det er rent øl, ja. Ej, men den var det ikke. Men det var Jan, der gjorde det. Jeg har ikke gjort noget, du ikke er godt for. Tigsnæv. Hey! Anders filmer. Sult på min sperm af. Det er det sådan. Sperm. Sperm, det kommer fra pikken, og så derfra ud. Okay. Det siger lægen. Og lægen, han har ret, når han siger nogle ting. Det passer ikke. Energi på drengen. En læge, han siger, det kommer fra blodårene. Nej, læger, de kommer fra helvede. Jeg har ikke noget mængder, så derfra ud. Eller... Nej, det er det, så jo mere speed du tager, Anders, jeg elsker dig. Og jeg ved, du elsker mig. Og hvad er Hey, vi har jo pizza i ansigtet på dig. og hvad er pizza, mand? Hey, hvad er dig, mand? Men der står det ordentligt tekst og film her. Rolig nu. Jumi her, yeah. Fucking yeah. Right there. Ja. Ja. Så.